rundt der, og så lige Markus og Flemming og Møller her. Vi er på vej til noget, en fantastisk dejlig sport, man dyrker om sommeren, noget der hedder golf. Og vi ved, hvor vi skal spille henne, men I må have en god dag alle sammen, også jer, som spiller golf.